Claus, som cheftræner, så ved jeg, så har du selvfølgelig armene nede for lang tid siden efter premieresejren. Og nu Horsens på udebane på lørdag. Hvad er det for en kamp? Jamen, det bliver en lidt anden kamp, end den, vi spillede med UKS. Horsens er et ungt hold, som har rykket op i, jeg tror, de sidste tre gange, de har haft mulighed for det. Det er rigtig flot, og spiller 4-4-2, virkelig går til vaflerne også. Og så skal vi ned og spille på kunstbanen i Horsens, så det er klart, det har vi øvet os på i den her uge, og sådan vi lige er klar til det underlag. Og nu har du lige sådan sovet et par gange efter sejren. Er der dukket noget nyt op, som enten glæder eller ikke glæder, cheftræneren? Nej, altså, det er jo bare at lige bevare den der fatning. Vi vandt en fodboldkamp, men så heller ikke mere end det. Der er jo rigtig mange ting, vi også kunne gøre bedre, og det er noget, det vi prøver at træne på hele tiden. Og jeg ser, at nogle af de unge spillere, de også lige bevarer glæden selvfølgelig, men også lige holdes nede, så der stadigvæk kommer en indsats. Fordi hvis ikke vi præsterer som hold, jamen, så får vi det svært, og det er det, vi skal igen. Vi skal ned og virkelig arbejde sammen som hold dernede. Og som vi alle sammen så, så var der nogle unge mennesker, der kom ind både i startopstillingen, men også i løbet af kampen. Dem fik de nogle plusser, eller vil du ikke sige så noget offentligt? Jo, det gjorde de faktisk. Der var faktisk generelt nogle rigtig flotte indsatser fra dem, og jeg tror faktisk, på lørdag, så har vi endnu flere af de unge med. Så vi får virkelig set af klubben, hvilke talenter der er her, og det er dejligt at se. Men selvfølgelig mangler de nogle ting, men de har så også nogle kvaliteter, som nogle af de gamle ikke har. Og derfor så er det en god blanding, vi har lige pt. I truppen.